Jeg er administrerende direktør for Tips World Exchange. Se på fremtiden for Tips Coin, hvor mere end 500 nye medlemmer tilslutter sig hver dag, og platformen vokser hurtigt vækst. Hver dag spreder jeg Guds budskab, der kan gøre dig rig over hele verden. Hemmeligheden bag at blive rig er at opdage nye platforme og gøre den til din formue, du kvalifikationerne til at gøre det. Den administrerende direktør vil blive rig med Tips Mønt af dit liv. Enhver, der ønsker at få succes, send en e-mail til mig. Send den. Sådan skelner man mellem svigagtige mønter. Af de 30.000 mønter i verden er 99% bedrageriske mønter, der ikke har fondens kontaktoplysninger og har kun et hvidt papir. Tag et kig på vores tipsplatform. Fondens repræsentant arbejder hårdt på at sprede budskaber til 70 lande rundt om i verden. Alle aktiviteter i vores fond offentliggøres på alle sociale medier såsom YouTube, Twitter og Telegram. Hvis du ønsker at blive rig, er den første ting at gøre, hvor oprigtig og hård er grundlaget og administrerende direktør for den mønt, du investerer i. Find ud af dette. Den vigtigste grund til at du bliver rig. For at fejre lanceringen af Tips Exchange er det forventede afkast 1000%. Målet er Diacoin. Koreanere har minedrift gratis i 10 år. Diacoin er i øjeblikket knyttet til Tips World Exchanges egen tipsmønt, som udvindes gratis rundt om i verden. Tipsmønter udvindes af koreanere for $200 om måneden. Det er dog gratis for folk rundt om i verden. Du bliver rig, vi lancerer Tips World Exchange. Vi giver dig mindst 1000% fortjeneste. Dette er Tips World Exchange marketingstrategi. Tips Exchange vil ekspandere markant ligesom Binance. Tips World Exchange transaktionsgebyr driftsresultat er den fremtidige værdi af TIPS-COIN. Den anden grund, kender du verdens valutaer? Værdien af en mønt er $7.200, det vil stige 30.000% til $150 i 2025. Efter 2026 vil det stige til $436, det vil stige med 87.000% i forhold til nuværende priser. Summen af de alfanumeriske tegn i denne mønts navn er 10. KDIA Coin Foundation har mange verdensmønter. Derfor vil vores mønt også svæve. Køb $1.000 KDIA-mønter. Alle vil blive rige. Dette er et guddommeligt budskab til dig fra den Gud, du tror på. Jeg hører Guds stemme fra himlen og spreder den rundt i verden. Hvis du abonnerer og lytter til mig, kan du blive rig uden at bekymre dig om penge. Tredje grund, køb så mange diamanter som muligt. Din formue vil stige 100 gange. Jeg er i øjeblikket finansekspert. Administrerende direktør for en tip-platform og administrerende direktør for Tipcoin Foundation. Og jeg er administrerende direktør for KDIA Coin børsnoteret selskab. KDIA-møntbørsen er Digifinex. Siden børsnoteringen er den steget 1.200.000% fra $001 til $80 og er i øjeblikket på et lavpunkt på $0.0001. 80 millioner mønter forsvinder snart. Se på den høje volumen til den laveste pris. Volumen på hitlisterne kan ikke narre. Hvad hvis vi bryder den høje pris i teknisk analyse? Fra $100 til $80 millioner er du en mirakelhelt. Drøm om et mirakel. Tipsplatform Diacoin har allerede købt og genvundet 99% af den cirkulerende forsyning fra fonden. Uindvundet handelsvolumen er kun 1% af det samlede handelsvolumen. Fonden har købt hele 99% af oplaget og tilbyder dig muligheden for at blive rig. $0 og 0,001 cent er den laveste pris, der ikke kan falde yderligere.
Køb KDIA Coin til den laveste pris på DigiFinex-børsen. Den fjerde grund, Tips. Dette er platformens fremtidige værdi. Tips gratis minedrift af mønter er 1 per dag. Der er dog mange måder at eje Tipscoin på. Du kan eje en masse tipsmønter ved at købe 1% af det cirkulerende udbud af KDIA-mønter til en meget lav pris og bytte den til tipsmønter. Tips-platformen blev skabt for at opbygge et globalt socialt medienetværk for at hjælpe alle de fattige mennesker i Sydøstasien, som er sultne og ikke har råd til at spise $1 om dagen. Da internettet blev oprettet, udnyttede platformsoperatører dit arbejde og betalte dig ikke. Web3, platformens verden, der returnerer overskud til platformsbidragydere, er ankommet. Tips Web3 forfølger forretningsetik med at vokse sammen med alle deltagere rundt om i verden, der hjalp virksomheden med at vokse og fordeler naturligvis en del af alt overskud. Der genereres efterhånden som virksomheden vokser til forskellige deltagere. Den femte grund, kender du den fremtidige værdi af din platform? Den fremtidige værdi af de 200 millioner Twitter-abonnenter, erhvervet af Elon Musk, er $2.500 amerikanske dollars per mini-tipsmønter hver uge på Tips-platformen. Hvis Tips skalerer som Twitter, vil værdien af en gratis daglig tipsmønt være $2.500 amerikanske dollars. Hvis Tips skalerer som Twitter, vil du også generere annonceindtægter hver dag, og det er dine penge. Hvis du ikke har bitcoin, så opret din egen valuta nu på tipsweb3.com. Personen, der skabte dette, er en koreaner ved navn Jack Wonsong. Kærlighed kan ændre verden. Han skabte den eneste måde at bryde ud af fattigdommens lænker. Hvad er dagens seneste bitcoin-nyheder? Min bitcoin-markedssituation vil være helt rigtig. Jeg købte den i 2023 for $14.500 amerikanske dollars og har holdt den siden. Bitcoin er på et tyremarked. Dette er dagens 67 Bitcoin-analyse. Min forudsigelse om, at den ville stige fra $61.000 amerikanske dollars til $67.000 amerikanske dollars, har aldrig været forkert. Den når op på $70.000 om få dage den 20. juli. Og min forudsigelse er, at den vil stige til $69.777 amerikanske dollars og derefter falde nøjagtigt. I dag, den 3. august, vil det være $63.400 amerikanske dollars, og i dag og i morgen falder det til præcis $48.300 amerikanske dollars. Min forudsigelse var korrekt. Bjørnemarkedet er ikke slut endnu. Tipsweb3.com anvender fair og retfærdige regler for alle i hele verden. Det giver lige muligheder for både rig og fattig. Nu kan du blive rig i blockchain-verdenen. Bliv rig natten over.